Filmer han, og så siger hvad? Tag mig! Prøv lige at se den der taber. Vi ikke invitere ham herover og så lave noget rigtig godt pis med ham. Altså, bare rigtig gode jokes, ikke? Kunne det ikke være fedt? Jo. Jo, for helvede. Det gør jeg fandme. Hey, du der! Prøv at med over. Ja, dig. Kom nu her. Kom. Så er du ikke ny her? Jo. Jamen, jeg tænkte på, om du ikke ville være sej at hænge ud sammen med os. Det kan godt være. Der var én ting, så du skal stå 3 prøver. Ja, det er noget, vi alle sammen har været igennem, altså. Det ved jeg ikke godt. Det er ikke særlig farligt, hvis du er værdig til sammen med os. Vil du ikke med i gruppen, eller hvad? Jo, yoga. Jamen, så lad os gå ind i fysiklokale. Ellers er det nedentyper lige nede ad gangen. I sin værdighed, træk den her. Hvad er det der? Du skal sgu da drikke det der. Ellers så kan du ligesom ikke være med. Skru ind i den og skak cola og se os alle sammen i år. Hey, hvad er i gang i? Hey! Hey, sådan en taske vil jeg gerne have. Er du ikke lige få sådan en tog? Jo, det er okay. Hey, kommer der op til mig at spille hvorforbold? Hey, det vil jeg gerne. Fedt. Det er sådan. Ja. Nå, jeg går lige på toilet. Det er sådan, jeg gjorde den. Ses. Hey, var det ikke dig, der stjal min taske? Nej. Nej, jeg er jo ikke dum, vel? Og hvad skulle du overhovedet med det? Det er en dametaske. Jamen, de sagde, jeg skulle særligt. Hvorfor er du også sammen med sådan nogle tåber? De er jo dumme, de udnytter dig. Kan du ikke se det? De er seje. De er eneste venner. Nej, du skulle selv have fået nogle ordentlige venner, som kan lide dig for den du er. I stedet for, at du kan stjæle tasker. Du har jo ret. Fuck jer! Jeg gider ikke være sammen med jer. Jeg har fundet nogle meget bedre venner. I har bare udnyttet mig.